3, 2, 1, and we are loading. Imponerende så god du er til at tælle, Oliver. Ja, jeg har lært den bedste. Og velkommen her tilbage igen. Beklager, hvis du, hvis du ser det her på YouTube, så mangler vi spil 1 i den her serie. Der var lige et grafikkort, der valgte at crashe. Og jeg vil også godt lige beklage over for spillerne, at de skulle vente på, at jeg laggede ud af spillet. Der har ikke så meget at gøre, når ens computer vælger, at nu får du altså ikke lov til at være med mere. Nu lukker jeg bare ned, gør jeg. Men hvad er det? Semifinalen i den her DS Steel Series 2 Qualifier, hvor der er et sindrigt system med en hel masse sjove point, og så noget, som Olde er fuldstændig styr på. Men lad os lige starte med spillerne. Hernede i det grønne hjørne har vi selveste Sunder, som efterhånden kalder sig Vega Sunder nu, på grund af hans nye hold. Og han har fået sin dejlige grønne farve tilbage. Imod ham har vi en, som faktisk er nået ret langt i dag. Han er ikke normal i semifinalen i hvert fald. Ikke hvad jeg er orienteret, men jeg har selvfølgelig været ude af nyhedsstrømmen i et par uger, så det kan være, at Waggy han er forbedret sig en del. Men efter hvad jeg forstod i første kamp, så blev han vist, eller fik en lektion i at spille Zerg af Sunder, eller hvad er det? Han fik helt sikkert en lektion. Han fik lært, at når man spiller mod Grandmasters, så skal man passe på med at være for greedy, fordi de er altså klar til at svinge en hammer mod dig, lige der, hvor det gør nas. Åh ja, altså, allerede her, når vi spawnede, så har Raggy den, han går efter den samme åbning, men han er sikkert lidt rystet. Han skal lige overveje sin strategi, for du så, han gik efter Roaches, og så derefter gik efter et hurtigt spire, efter hans læger blev færdig, men han brugte aldrig rigtig spire til noget, fordi så kom counterattacket. Og han var bare ikke klar. Det er derfor, den der Roach Muta ikke er så vildt populær, fordi at du bruger altså gas til Roaches også, så der går meget, meget lang tid, hvis du transitioner ind i Muta, før du kan få en Muta-mas, som faktisk gør noget som helst. Så det er altså, det er sådan lidt en speciel strategi, men hvis du spiller mod en GM, så vil jeg ikke anbefale det. Ja, altså hvis du ikke er GM selv med sådan en strategi der, så skal man passe på med at vælge en lidt for risky strategi, men han går efter den samme aggressive strategi, som han gjorde før også. Dog skal lige sige, at i de sidste spil, fordi han blev scoutet, så valgte han ikke at gøre noget ved det. Så han tabte simpelthen en masse droner på at tage sin expansion omkring et minut senere end hans modstander. Og så var det, fordi Sunder scoutede fantastisk med to links, løb lige forbi, Raggys rampe, og så op og scoutede, at der var baneling næst og gas på vej, så han var forberedt på det, og Raggy, han kunne ikke gøre noget som helst. Nej. Og når det er halvdelen, eller hvad skal vi sige, 70% af StarCraft, det er at vide, hvad modstanderen laver. Du er bare klar til det, så og scouting, og kan reagere rigtigt på det, og vurdere, hvad modstanderen egentlig har gang i. Der kommer den der baneling næst igen med det samme. Ja, vi ser faktisk, at Sunder, allerede inden hans hatchery er færdig nede på Natural Expanse, så bygger han en spinecrawl op i mainbasen, så han er ultra forsigtig der med, fordi der er et rimelig kort rush distance forhold til Entombed Valley. Godt nok var de close positions, men det er mappets opbygning, der gør, at han godt kan lide at få det her. Speed til hans circlings, Raggy, drog ikke så tæt på at være færdig, som han godt kunne tænke sig, men han prøver alligevel at komme op her forbi. Og der er jo en af de fede ting ved Zerg. Man kan lige så godt lave de spinecrawler som rimelig tidligt, så snart du har råd til det. Fordi du kan altid bare flytte det ned på low ground. Så hvis der nu skulle have kommet et meget, meget tidligt push her fra Waggy af, så havde han allerede sin spinecrawler klar op for oven. Og kunne holde en base, hvis der kommer en one base all in for Waggy. Jeg ved ikke lige, hvad det skulle være, men nu kommer de der. Nu kommer Banelings, okay, nu skal Sunder til at passe på. Det er en one-base all-in faktisk, det her. Ja, nu skal han passe på. Der kommer Banelings. Åh, de kommer, og Circlings kommer ind i mainbasen, ligesom Speed bliver færdig. Ikke op. Åh, der kom noget op. Ja, der kommer lige nu Circlings op der. Hvor mange af hvem man har derude? Det er jo de klassiske farver, jeg ikke kan kende forskel på. Nå, det var det. Ja, GG. Tag de ture. Han sacrificer alle sine Banelings på Queens på Bram. Ja. Jeg vil ikke lige buff. For. Fordi Waggy han ikke kan klare langt spil. Men tillykke til Sunder. Han er nu i finalen. Nu skal vi bare finde ud af, hvad man skal møde. Jeg tror, at den anden semifinale må vel efterhånden være klar.